En husejer gik onsdag formiddag og hyggede sig med at gøre sin have i pæn orden på Hækkelunden i Ertsø. Da personen ville fuldende arbejde ved at brænde ukrudt med en ukrudtsbrænder, fangede flammen fra brænderen pludselig en nærstående chuyabusk. Få sekunder efter gik busken i brand. Tillidende naboer hjalp med at begrænse branden alt, imens brandvæsen ankom med deres mobilsprøjte. Kort tid efter stod kun en sveden chuyabusk tilbage, men branden blev begrænset og nåede ikke at sprede sig og blive til yderligere fare for beboelsen.